Hi guys, welcome back to my channel, and today is December 31, 2020, and ano pa, I think it's 6 or 7, no, 6 plus pa ngayon ng gabi, and then we're already having our outfit para sa New Year. And ito sa akin guys, wala talaga, ano lang, hiniram ko lang to kung sino man may-ari dyan. See, and itong outfit ko is sa H&M shop. There you go. Happy New Year! А тут я тупо просрала его, блядь, дома. Ja, på folk, nej, det er formelt må. Kan du være sød og holde... Илья, kan du være sød og holde i et øjeblik? Jeg skal lige være færdig på madværelset. Значит, закончила. А, все уже начала? Сейчас я не выключу. Илья, закрой... Что? Закрой эту дверь тебе. I actually... Står vi igen ved et årsskifte. Vi ser frem, og vi ser tilbage. Vi ser frem med fortrøstning og forventning, og vi ser tilbage ved året, som vi havde håbet det. Nej, året 2020 bragte os, hvad ingen havde forestillet sig. I februar kom coronaen til Europa, og få dage inde i marts var der også store dele af det danske samfund lukket ned. Pandemien har vendt op og ned i hele samfundet. Den har ændret vores dagligdag. Vi har måttet gøre meget helt anderledes. Undgå kontakt, holde afstand, blive hjemme. Arbejde på andre måder, end vi er vant til. Vi stod over for en sygdom, som ingen kendte, og som vi ikke havde midler imod. Det var skræmmende, og det blev nødvendigt at gennemføre vidtgående begrænsninger i vores dagligdag. Der blev tomt på gaderne i byen. Mange, ikke mindst ældre mennesker, måtte undvære den ikke rejse i verden. Men så blev vi hjemme. Vi gik ud i den grønne bølgeskov. Vi tog til stranden, den friske danske strand. Vi genopdagede, eller oplevede måske for første gang, hvor mange skønne og forskelligartede steder der er i Danmark. Samtidig med det. Vi så mange steder op for vores dejlige natur, og derfor vil det give os i en presset situation. Klimaet har fået det bedre under krisen. Det er værd at lægge mærke til. Og det er vigtigt, at vi fortsat presser på skolen. Med efteråret kom corona tilbage. Hurtigere end forventet og med fornyede rejser. Nye restriktioner var nødvendige. Men heldigvis ikke så vidtgående, som jeg har set andre steder i Europa med udgangsforbud. Alligevel har virksomheder måttet dreje nøglen om at ramme en deres arbejde. Mange har uden angst, når de ser deres livsværk falde til jorden. Og det berørt med mad. Vi har gået mad igennem og givet os alle stof til eftertanke. Hvad er det, der virkelig betyder noget for os som samfund, som mennesker? Hvad har vi lært? Og hvad kan vi tage med os? Når man har mistet eller godt i undvære, lærer man at sætte pris på det, man har. Vi har mærket, hvor meget kontakten til andre mennesker betyder, hvor vigtige de nære bånd er for os alle, og hvor væsentlig tilliden er til hinanden og til det samfund, vi alle er en del af. Krisen har medført forandringer, både på personlige og samfundsmæssige plan. Lad os forsikre hinanden om, at vi på den anden side af krisen ønsker at være igen. Lad os have gode erfaringer med os, og lad os prøve at indrette vores liv efter dem. Vi håber, at det snart skal gå den rigtige vej, men endnu er vi ikke nået dertil. Og foran os ligger yderligere et par vintermåneder. Vi må fortsat leve med restriktioner, og det har ikke været morsomt netop i juletiden. Lad os ikke miste hovedet. Lad os fortsat være opmærksomme og forsigtige, når vi omgår hinanden. En glæde og en opmuntring er det, at vaccinen nu er en realitet, og vaccinationen er gået i gang. I aften bringer jeg særlig tak til de mange, der helt fra begyndelsen stod forrest i kampen mod coronaen. Det er de mange medarbejdere på sygehuset, der for første sagt her satte alt det for at bekæmpe sygdommen, endnu inden vi havde fuldt overblik og viden om den fare, man stod overfor. De talte ikke timerne eller dagene. De hindrede. De forskede al magt for at forstå den ukendte sygdom. Også til de mange, som fra første færd har arbejdet med at teste os og med vejen til smittespredning, så er det løsning til tak. Men tak går også til medarbejderne på mange plejehjem og væresteder, der værner om og opmuntrer beboerne, som har savnet den nære kontakt med deres pårørende. Også mange børn og unge har under coronaen oplevet en ensomhed, som man nok ikke havde forestillet sig. Hverken at kunne mødes i skolen eller i fritiden har været en begrænsning, så jeg tror ikke bliver mindre med tiden. Især når sommeren meldte sig, og smittepresset blev mindre. Det har sikkert været frustrerende ikke at kunne være sammen i større grupper, og se den ene festival efter den anden ikke blive til noget. Det kan jeg godt forstå, men vi er alle nødt til at holde.
Under corona er det meget blevet aflyst. Runde fødselsdag har ikke kunnet afholde sig standard. Min egen 80-års fødselsdag kunne heller ikke fejres, sådan som vi har tænkt os. Men aldrig er det blevet fejret så overvældet og så varmt som i år. Den fødselsdag bestod som det mest mindeværdige i min verden. Det takker jeg for af hele mit hjerte. I år skulle vi have fejret 100 år for genforeningen med Sønderjylland. Og så er jeg set frem til jubilæumsdagen i juli. Men coronaepidemien gjorde det umuligt. Nu vil vi se frem til den kommende sommer. Jeg håber om, at de selv kan mødes til den tid. I aften går vi i tanker til danske Sydslesvig. Også for Sydslesvigerne har det været et værtsligt år med delvis lukket grænse. Jeg håber, at det nye år må bringe os tilbage til en tætte kontakt i grænse, og som også har stor betydning på begge sider af grænsen. Jeg sender mine varmeste lyttersilsner til alle. Coronaepidemien har også haft indflydelse på livet i Grønland og på Færøerne. Begge samfund har gennem en stor indsats og god forståelse, der er i stand til at begrænse udbruddet af sygdom. Men alligevel har epidemien været et kostbart belægskab. Turistindustrien som i de senere år har betydet mere og mere for begge samfund, at nærmest gået helt i stå med store økonomiske tab til følge. Til sommer er vi to igen at kunne besøge både Færøerne og Grønland. Jeg glæder mig til gensyn med Færøerne, de dejlige øer og det stolte folk i Nordland. Jeg glæder mig til at se den vækkede udvikling, som samfundet har gennemgået siden de sidste besøg i 2016. I 2021 er det 100 år for det første gang besøg i Grønland, da Christian X og dronning Alexandrine med deres to voksne sønner, min far kronprins Frederik og prins Knud, kom sejlende til Nuuk dengang var fuldt. Det er samtidig 300 år for hans eget ankomst. Et skelsættende år på både Grønland og Danmark. Jeg glæder mig til at gense Grønland, og til andre at mødes med grønlænderne, både i Nuuk og mange andre steder. Når det 2021 bliver et godt år. Jeg ønsker et glædeligt nytår for alle på Færøerne og i Grønland. Også i år har mange danskere været udsat til forskellige steder i verden, hvor det er meget godt. De gør en indsats, som er lavet mærke til ude omkring. Også de har været afhjælpet af coronakrisen. Til dem og til deres pårørende herhjemme går min tak og min bedste nytårsønsker. Til alle i forsvaret og beredskabet går mine tanker også i aften. De har måttet leve med mange omlægninger og måttet påtage sig nye opgaver. Men de har løst dem ansvarsbevidst og med godt humør. Det vil jeg gerne takke for, og ønsker alle et godt nytår. Jeg sender mine nytårsønsker til politiet med en tak for deres indsats i forløbende år. De har haft mange udfordringer ud over det sædvanlige. De har ikke været let, men vi har alle meget at takke for. De har med til at sikre, at livet i Danmark kan være trygt. Mine tanker går i aften til de danske udlandet, og til de mange danske rødder, som føler en dyb tilknytning til Danmark. I år har de måttet føle sig mere afskåret for det gamle land, end de der er. Men de skal vide, at de tænker på dem. Jeg sender mine varmeste nytårsønsker, hvor i verden de end måtte være. Jeg har netop taget ud med prins Joachim og prins Marie på børnene. Det har været en glæde at kunne være sammen igen, og se hvor godt prins Joachim er kommet over sin sygdom i sommer. De mange varme hilsner og ønsker, som han har udtalt, har holdt frem og os alle dybt. Og så kunne man Frederik, at man kan være i sin juledage sammen med deres flok. De har haft et tråd år, og deres mange opgaver har været løst utraditionelt vis. Det er stadig glæde at se, hvor godt de gør det. I aften tager vi afsked et underligt år. 2020 vil vi ikke igen. Det bliver et prøvelsesår, men vi viser, at vi kan stå sammen, når det gælder, og at vi formår at finde lyse øjeblikke, trods afsavn på museet. Nu går vi ind i 2021. Og det er det nye år. Det er et år, der bringer os mange glæder, og hvor vi fortsat husker på at være der for hinanden. Sammen med hele min familie ønsker jeg hjertet alle et godt nytår. Gud bevarer jer alle sammen. Gud bevarer Danmark. Я надеюсь, что нет. Сейчас мать нас рекам сколько дыхания, почему не надо. Мать найти говорит. Если кстати, то дефан весь. Где наша говорит, что если она куда не слышала. Куда не слышала, все рис. Ведь я сюда, что именно здесь, что я работаю на листу, где я Oh, so take a look at me now. You make me feel like I'm falling up, but nobody else makes me feel loved enough. You make me feel like I'm just falling out, and nobody else makes me feel loved enough. You make me feel like
op på klokken. Igen. Ja, fyrkeri og indhold, det er det, jeg godt lide. Wow! Det er bang. Der er en rigtig lugt. Det er bang. It's a bang! Woohoo! It's a bang. Shida-da-da-da. Skal der ikke det, der kl. 12 ting? Ja. Den der kasse noget under, det er også noget, der kan eksplodere. Det er bare et stykke. Det er en 80. Der er 4 i Der er den. 4 i. Du kan tage en af dem, men nu det må du godt. Jeg kan tage 2. Jeg kan tage 2. Noget over fanden med. Så skal jeg det på. Ja. Илья, обуйся, блин. Ты замерзнешь, обуйся. Илья, блин. Ja, jeg er fuldt klar. Kæft, han er selv fed om det. Kan det køle når? Kommer det og velkommen her. Hello guys, welcome back to my channel, and today is exactly January 1, 2021. It is 12:30 ng madaling araw, and we've just been celebrating our new year. And right now, as I said earlier, nasa kami guys, nasa Lowland kami. It is mga 2 hours from where we live, and we rented a summer house para dito i-celebrate yung New Year namin. And as the government said, the recommendation, there will only be maximum of 10 people sa isang place para to avoid the, spread of corona. So, andito kami ngayon. We are, how many are we? 7 people. And sobrang napakasaya guys. As in, walang stress kasi we will be staying here until January 2. So, walang stress na parang uuwi ka, ganyan-ganyan. So, pwede ka talagang uminom. And, yeah. It was actually really nice. Tapos, may mga fireworks, may masarap na pagkain, ganyan, good company. Tapos, yung normal na tradition dito sa Denmark na 6 ng gabi ay magsasalita yung queen nila. And we watch and we listen. And then, exactly New Year, exactly 12, yun, kami, champagne, ganyan. Sobrang saya lang guys, and I really hope and wish na this year will be way better than last year. Na sana mawala na yung corona, and sana we're gonna make an effort to better ourselves, and that we will be more accepting
sa mga tao, sa mga differences. Hindi yung criticize lang tayo. May nabasa nga ako guys na parang we have to look at people the way we look at trees. Tapos because yung trees daw, yung mga kahoy, may different sizes, may matangkad, may hindi masyadong matangkad, may malaki, may hindi masyadong malaki. And we never judge them because we accept them that they are trees. They are kahoy. So what I've read is like we have to look at people the same way. So yun. So no judgment, we will just appreciate them. Ganyan. Oh my gosh. Tapos yung suot ko guys, sa H&M ko siya binili, naka-sale siya. And the name of the outfit actually is like the wife of the Dracula. So, okay naman siya. Medyo sa tiyan, medyo ganon. Kasi ang daming kinain. Pero yun guys, I really hope and wish na kayo din is having the best time of your life. New Year meaning new beginning. Yeah, new year, new beginning, new opportunities, new promises. And yeah, sana lang talaga, I hope we will claim it, and it will be the best year ever. Summer's day in Shepherdstown, an eagle in a thermal is a circling round like a tire on a bike rolling down Columbus Street. But Katie got a little look of hope in her eyes, and her arms unfolded and she looked to the skies and said, I'm gonna learn to fly around with you, yeah. She jumped up high and she fell to the ground and skinned her little knee and made a horrible sound. She got right up and she tried it again, and smiling all the way with her unstoppable grin. Take time, do what you're gonna do, and just smile, you're gonna see it through. Your wings are gonna sprout and lift you off the ground. No, no, take Shut up, shut up. Shut up, shut up, shut up. Shut up, shut up. Du leger et sommerhus. Det deroppe, det er vildt, det der. Prøv at se derovre. Vent lidt om. Altså, kom nu, fornætte!